Hej, jeg hedder Kasper, og jeg vil kort fortælle om, hvad 3D-scanning er og hvordan teknologien fungerer. 3D-scanning er en teknologi, hvor man kan digitalisere fysiske emne til digitale data. Der findes mange forskellige typer 3D-scannere, men det vi arbejder med, det er lysscanning. Der sidder en lyskilde inde i midten, som projekterer kontraststriber ned på emnet, og de her striber bliver observeret af to kameraer, som sidder i hver side og kan derved danne 3D-data. Den her scanner er en Atos Core scanner fra GOM, og den bruger den seneste lysteknologi, som er Blue Light Technology. For at digitalisere hele emnet har vi brug for at tage scan fra forskellige vinkler. En enkelt scanningssekvens består af en serie, hvor der projekteres kontraststriber ned på emnets geometri. Disse kontraststriber omdanner overfladegeometrien til digitale data. Jeg kan rotere emnet under scanneren, og hver enkelt scan sammenføjes ved hjælp af de referencemærker, der er placeret på emnet. Ved 3D-scanning digitaliseres hele emnets overfladegeometri i stedet for kun udvalgte målepunkter. Det her er altså det endelige resultat af vores scanning, og nu har jeg mulighed for at zoome op og kigge nærmere på små detaljer. 3D-scanning er velegnet til digitalisering af mange forskellige typer emner. Det kan være små emner til et høreapparat, det kan være store vindmøllevinger, det kan være støbegods som det her over, eller reverse engineering som den her sko. Det var en lille intro til, hvad 3D-scanning er. Tune ind på vores YouTube-kanal cpcon.dk og se, hvilke måletekniske emner vi bringer op.